rigtig, rigtig hjertelig velkommen og glædelig sommer her i Rotterdam. Så er sæson nummer 134. Mange mennesker, der er gået ind og ud af de sjove døre her. Mange, og det er dejligt, at møde folk med op. Det gør man jo, når der er meget smag. Ja. Og der er sket utrolig meget i det fantastiske hus, som Svendborg heldigvis stadigvæk har. Velkommen til jer alle sammen. Tak!